hver ser i vores mindste elbiler, nemlig vores EQA og vores EQB. De er netop blevet faceliftet. Det betyder, at der er fuld af ny teknologi og forbedret design. Det er SUV-modeller, så det vil sige, de er økonomiske, pæne og praktiske. Og de har samtidig en rækkevidde på over 500 km. EQB er en helt perfekt bil til dig, som har en stor familie. Hvis du samtidig har et stort behov for komfort og en forkærlighed for rummelig luksus, så er den helt perfekt. Den fås nemlig med 7 sæder og med anhængertræk, så det muliggør en masse. Vores EQA er en elektrisk sportsbil i SUV-skikkelse, der er fuld af adrenalin under motorhjelmen, og det bidrager til de sportslige køreegenskaber. Vi fører pt. En attraktiv kampagne på begge modeller. De udbydes som AMG Editions. Det vil sige, de inkluderer begge AMG styling udvendig og indvendig, og samtidig inkluderer de vores populære førerassistentpakke Plus. Den pakke indeholder blandt andet rutebaseret farttilpasning, adaptiv fartpilot, aktiv styreassistent, blindvinkelsassistent og færdselstavleassistenten. Hvad angår priserne, kan du købe en EQA 250 Plus AMG Edition fra 430.000 kroner. En EQB 250 Plus AMG Edition kan købes fra 465.000 kroner. Vores elektriske E-klasse kaldes for en EQE. Den har et meget aerodynamisk design, som formindsker vindmodstanden og dermed giver en rækkevidde på over 600 km. Den fås også som en AMG Edition kampagne. Priserne starter fra 630.000 kroner. Ønsker man en elektrisk E-klasse, men som SUV, kan vi også klare den. Modellen hedder EQE SUV. Der har været stor fokus på design og effektivitet, og det giver en rækkevidde på over 500 km. Den samme AMG Edition kampagne føres på denne model. Priserne starter fra 779.000 kroner. Autonom kørsel er et stort punkt i Mercedes' fremtid. Man inddeler det i 6 niveauer. Niveau 0 er manuel kontrol, det vil sige, mennesket styrer selv alle former for input i bilen. Styring, acceleration, nedbremsning osv. alt er manuelt. Niveau 1 vil sige, at bilen har en form for førerassistance. Det vil sige, at der er et hjælpesystem, som for eksempel en adaptiv fartpilot. Den vil hjælpe med at holde afstanden til forankørende bil. Niveau 2 vil sige, at bilen er delvis selvkørende. Den kan for eksempel selv accelerere og styre uden menneskelig input. Dog er det stadig nødvendigt, at der er et menneske til stede i bilen, som kan overtage styringen. Niveau 3 er betinget selvkørende. Det kan for eksempel være automatisk vejbaneskift. Der er dog nogle områdebetingelser, som skal opfyldes, for at egenskaben er tilgængelig. Niveau 4 vil sige, at bilen er højt selvkørende. Der er en masse opgaver, som den kan klare under specifikke omstændigheder. For eksempel førerløs parkering. Der findes parkeringsgarager, hvor det er muligt. Der er en masse sensorsystemer, som er sat op langs væggene, langs loftet, og bilen kommunikerer hele tiden med dem for at sikre sig, at den ikke kører ind i noget. Bilens yderligere sikkerhedssystemer er samtidig aktive. Det vil sige, hvis der løber en ud foran bilen, eller en anden bil bakker ud foran, så vil bilen selvfølgelig stoppe frem for at køre ind i nogen. Niveau 5 vil sige, at din bil er fuldt selvkørende. Bilen kan klare alle slags opgaver selv, og det er ikke nødvendigt længere at have et menneske bag ved rattet. Vi er ikke nået dertil endnu, men vi er tæt på. Mercedes har foreslået, at biler med førerassistentsystemer, som der er aktive, skal markeres med et turkis markeringslys på selve bilerne. Det betyder, at andre førere af andre biler er opmærksomme på, at bilen styres autonomt. Det bliver muligvis et lovkrav i fremtiden på nogle markeder. Mercedes har nu 7 fabrikker i verden, som udelukkende fokuserer på produktion af batterier. Der ligger 5 i EU, 1 i Kina og 1 i USA. Fabrikken i Hedelfingen er en af de fabrikker, som producerer batterier til Mercedes elbiler. Alle battericellerne er produceret CO2-neutralt. Det er et vigtigt led i Mercedes ambition om at neutralisere CO2-udledning på tværs af hele produktionskæden på alle køretøjer.
I forhold til genbrug af bilbatterierne er man på Mercedes-fabrikken i Kuppenheim specialiseret i den slags. På fabrikken har ingeniørerne ved hjælp af en ny, innovativ, mekanisk hydrometallurgisk proces fundet ud af, at de kan genbruge mere end 96% af batterierne. Batterierne demonteres typisk mekanisk, men det er ikke 100% automatiseret endnu. Det forventer man, at det bliver i fremtiden. Batterierne, som ikke bliver demonteret, kan man benytte til at opbevare energi i forskellige sammenhænge. Det kan både foregå industrielt, men også i privat. For eksempel, hvis huset har solceller, så kan energiopbevaringssystemet sagtens indeholde komponenter eller sågar hele batterier fra en brugt bil. De nuværende batterier i alle vores elektriske biler er baseret på lithium-ion-teknologi. Ingeniører og forskere arbejder på at fintune kemien i batterierne, så man kan for eksempel forbedre effektiviteten, energiindholdet og levetiden. Man forsker også i andre sammensætninger til bilbatterier. For eksempel er lithium-sulfur-sammensætning en mulighed. Potentialet her er et højere energiindhold end i lithium-ion-sammensætningen. De er samtidig billigere at lave, og der benyttes flere bæredygtige materialer til det. Solid-state batterier er også ny teknologi. De bryder i stigende grad frem for vores elbiler. En stor fordel herved er, at man erstatter elektrolytvæsken i batteriet med noget solidt. Det vil sige, at der ikke længere er risiko for brand og eksplosion i batteriet. Samtidig betyder det, at batterierne fylder mindre og vil dermed have et højere energiindhold, og de kan lade hurtigere. Bæredygtighed er blevet et meget vigtigt punkt for Mercedes. På Factory 56 eller fabrik nummer 56 kan man opleve alle de tiltag, som der er lavet. Fabrikken er i høj grad automatiseret, og Mercedes viser her fremtiden for bilproduktion. Der er fuld af autonome køretøjer, som transporterer materialer frem og tilbage mellem arbejdsstationer. Der er fokus på medarbejdere og deres fleksibilitet. Ideen er, at de lettere kan balancere deres arbejdsliv og deres familieliv. Derfor kan medarbejdere på nuværende tidspunkt ønske, hvornår på døgnet de har lyst til at arbejde, og hvor de har lyst til at arbejde. I fremtiden regner man med, at skemaplanlægningen kommer til at foregå via en app. Udenfor er omkring 40% af området dækket af planter. Ideen er, at det kompenserer til dels for området, som fabrikken er bygget på. Som led i den grønne produktion har man allerede opnået CO2-neutral elektricitet. Udover planterne på taget er der samtidig et stort solcellesystem, som bidrager til energien. Der er også et energiopbevaringslager. Det er blandt andet bygget med brugte bilbatterier og har en kapacitet på 1400 kWh. På den måde kan overskudselektricitet lagres til aftentimerne, hvor solen ikke skinner. I nær fremtid ser vi også en ny model fra Mercedes, nemlig en elektrisk CLA. Bilen vises her som konceptbil. Den er baseret på en ny, skalerbar elektrisk platform. Det hedder Mercedes modulær arkitektur. Man kan sammenligne det med Lego, hvor man kan formindske eller forstørre platformen og batteriet, alt efter hvor stort eller hvor småt det ønskede køretøj skal være. Bilen her vil være den første i en ny generation af fuldt elektriske modeller fra Mercedes-Benz. Der vil samtidig komme 3 andre modeller. En 5-dørs Shooting Brake, også kendt som en stationcar, og 2 yderligere SUV-modeller. Alt i bilen er nyt. Der er ingenting, der er genbrugt eller taget over fra andre modeller. Drivlinen er ny, den er lettere og den er mere kompakt end den før har været. Der er en elmotor, som driver bilen. Den giver en ydelse på 240 hestekræfter, og den har samtidig en 2-trins gearkasse. Konceptet er, at bilen skal blive baghjulstrukket for at opnå de mest sportslige køreegenskaber. Bilen har også et 800 volts arkitektur, som er en videreudvikling fra vores EQXX. Det var en prototype, som i 2022 kørte fra Sindelfingen i Tyskland til Cassis i Sydfrankrig. Det er altså en distance på over 1200 km, alt sammen på en enkelt opladning. Den nye CLA vil kunne komme til at oplade med 250 kW DC. Det betyder, at du kan lade 400 km
på 15 minutter. Der vil samtidig være mulighed for V2H eller V2G. Det er et udtryk for, at man kan sende strøm ud af ens bil, enten til ens husstand eller til elnettet. Derfor kan bilen bruges som backup i tilfælde af strømafbrydelser. Rækkevidden på den nye CLA kommer til at blive omkring 750 km. Vi kender ikke prisen endnu. Med et vildt udseende, en lang akselafstand og et ekstremt aerodynamisk design, er Mercedes-AMG også klar til at fremvise deres nye koncept til en sportslig elbil, Vision AMG. En helt ny platform, helt ny teknologi og en helt ny elmotor, som aldrig før er set. Det er udviklet af et firma i England, som hedder JASA. Det er sidenhen blevet opkøbt fuldstændigt af Mercedes-Benz. Den nye motor kaldes for en Axial Flux motor. Den er mere kompakt end det man kender til. Den vejer faktisk kun 24 kg, og så er den endnu mere kraftfuld end de konventionelle elmotorer. Hvis vi antager, at bilen kommer til at bruge 2 af deres Axial Flux motorer, så kan vi forvente at se en kombineret systemydelse tæt på de 1000 hestekræfter. Geländewagen, altså G-klassen, kommer i en elektrisk udgave senere på året. De lover, at den kan køre i terræn, nøjagtigt som udgaven med forbrændingsmotor. Vi kender endnu ikke rækkevidden eller prisen på bilen. For første gang introducerer Mercedes-Maybach en elektrisk bil, EQS 680 SUV, med en ydelse på 658 hestekræfter og samtidig en rækkevidde på over 600 km er den i en klasse for sig selv. Maybach har altid stået for den ypperste luksus, og det er fortsat tilfældet. Bilen kan naturligvis bestilles med den klassiske totonede lakering. Prisen starter fra 2.380.000 kroner. Mercedes fortsætter med at være pioner inden for sikkerhed. Det er den første bilproducent i verden, som offentligt har afholdt en crashtest imellem 2 elbiler. Her valgte de en EQA og en EQS SUV. Farten var sat til 56 km i timen. Det er tunge biler. En EQA vejer 2.200 kg, og en EQS SUV vejer over 3.000 kg. Det betyder, at man er nødt til at tage højde for den høje vægt, når man udvikler bilen. Både i forhold til køreegenskaberne, men i særdeleshed også i forhold til sikkerheden. Resultatet af crashet var, at deformationszonerne virker som planlagt. Passagercellen forblev intakt, batteriet forblev intakt, og dørene kunne stadig åbnes. Ligesom planlagt slog højvoldssystemet automatisk fra, da bilen var involveret i et uheld. Med andre ord, vores elektriske biler er lige så sikre som vores andre biler. Hvordan går det så ved Mercedes i Esbjerg? Sælger vi mange elbiler? Det kan I se her. Diagrammet på salgsfordelingen for 2023 viser, at 30% af biler solgt var elbiler, 14% af bilerne var plug-in hybrid, og 56% var konventionel forbrændingsmotor. Kigger man nu på vores ordreindtake for 2024, kan man se, at vi har solgt 63% elektriske biler, 5% plug-in hybridbiler og kun 32% med konventionel motor. Vi forventer i år at sælge flere elbiler end de 2 andre typer kombineret.